Nå, om den her bygning. Ja, ja. Hvad synes du om bibliografen? Jeg synes, det er sjovt og aktivt. Altså, der er sådan kreativt. Altså, der er sådan tv rundt om, og iPads og computer og Playstation. Hvad bruger du af det? Oui. Hvad? Hvad bruger du af det? Jeg bruger computerne og så lidt af iPad'en. Går du også i biografen hernede? Nogle gange imellem. Hvad har du været nede at se? Jeg har været nede at se Harry Potter. Der, dengang der var Harry Potter film, så noget med, der også var en Harry Potter udstilling her. Kan du huske det? Nej, ikke rigtigt. Nå, okay. Så spørger jeg lige din kammerat ved siden af dig. Okay. Hvad siger du? Hvad synes du om bibliografen? Bibliografen er et rigtig godt sted. Hvad laver du hernede? Nogle gange jeg tager biografen og kommer vennerne og spiller og den slags. Lige nu der er I også ved at spille. Hvad er det, I spiller der? Vi spiller FIFA. Okay. Hvem er det, der spiller? Det er ham her. Ja, hvad er det for en hold? Det er Manchester City og FC Barcelona. Okay, hvem holder du med? Jeg holder med FC Barcelona. Okay. Hvad med jer andre? Bruger I også stadig hernede? Nu er jeg selvfølgelig lige nu. Hvad bruger du det til ud over at spille Wii? Altså, hvad jeg bruger? Ja. Jeg bruger Playstation til at spille på FIFA. Og så ikke mere. Jeg spiller mest Playstation 3. I det er super de kammerater. Oj. Er der flere, der gerne vil sige noget?